Hvad er det, du har fået efter det her? Jeg føler en forandring. Jeg føler en forandring i min skal. Det er en meget fin forandring. Alle mine hår er væk. Det kan ikke bryde mig fra det. Det er bare et hår tilbage på hovedet. Jeg er lige så glat som en barberet misse. Det er dejligt. Det er dejligt, ikke? Det var råd til, at du smed den her trøje ud derefter så. Nej. Ej, det var det. Der er kommet lidt skum ud på den. Og den stod helt ud. Du har lavet. Ej, der var noget med næsten. Hey, Jørgen. Jeg skulle bare. Jamen, det er lort, du sidder her. Nå? Jeg er ikke sådan en film nu. Nu er det vist været nok. Nick! Okay! No! Der var noget lidt pis. Der var det kraftigt med noget, jeg mener. Jeg fucking mener det. Jeg var en gammel skarve væk.